Hej ven, og velkommen til den her video. Her i dag sidder jeg og spekulerer lidt på, hvordan det egentlig er, vi normalt gemmer enums i databasen. Jeg har set mange forskellige løsninger. Nogle de vælger at gemme int-værdien, og andre vælger at gemme selve navnet på enum. Og jeg synes begge dele har sådan lidt sine fordele og ulemper. Hvis man vælger at gemme int-værdien, så er det svært, når man sidder direkte i databasen bagefter, at huske, hvad det egentlig var, værdien betød. Vælger man at gemme navnet, så virker det sådan lidt redundant, at det samme navn står igen og igen og igen, række for række. Så derfor fandt jeg i dag på, om man måske kunne gøre det på en anden måde. Hvad nu, hvis man egentlig gemte en tabel for sin enum, og så lavede fremmednøgler mellem sin data og sin enum-tabel? Jeg vil gerne lige prøve at vise, hvordan jeg har løst det problem. Jeg har sat sådan en lille hurtigt projekt op her i Visual Studio. Det eneste, den egentlig indeholder lige pt, det er min connection string til en MySQL database, jeg har installeret lokalt på min computer. Jeg tilføjer lige nogle NuGet-pakker også, som vi skal bruge. Af en eller anden grund kan jeg aldrig nogensinde finde, hvad jeg leder efter. Vi tager preferencer eller dependencies. Add packages, yes sir. Vi skal have noget MySQL. Data, ja tak. Add package. Super. Min idé er, hvis vi lige skriver en hurtig enum, vi kan bruge til at teste, det kunne være noget med noget humør. Vi kan sige happy, er lige med 1. Vi kan sige sad, er lige 2. Jeg ved godt, man ikke behøver at give dem værdierne på den her måde, men nu gør vi det bare lige for overskuelighedens skyld. Weird, måske. Lidt mærkelig humør, jeg ved det ikke. Og det kunne være fred. Sådan her. Ideen er så, at hvis jeg går ind i min database, så vil jeg kunne oprette en tabel, der hedder roots. Og så kunne jeg godt tænke på at lave en helt generel måde at gemme de her i, så jeg ikke for hver enum jeg laver skal til at genopfinde den dybe tallerken. Så ja, jeg vil gerne have et ID, og så vil jeg gerne have selve navnet på enum-værdien. Og dem gemmer vi bare i en varchar. Lad os bare sige, det behøver ikke være så stort. 10. Det vil ikke være noget. Det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil gerne lave en extension metode til min MySQL connection, hedder klassen vist. Så lad os lave en statisk klasse, der hedder MySQL Connection Extensions. Det går godt. Der vil jeg gerne have en statisk metode, som bare returnerer void, der hedder register enum t. Og det kan godt være, fordi vi skal op på en beta-udgave af den her kære MySQL data, fordi jeg kører .NET Core. Og den er vist ikke kompatibel, så MySQL data, så er vi vist på rette spor igen. Sådan. MySQL client. Ja, lad os lige prøve. Connection. Så vi kan egentlig trække det her op i en using statement. Lad os bare lige gøre det med det samme. Sådan. Hvis du ikke er bekendt med den her this-annotering her, så betyder det egentlig, at du kan kalde den her metode, ligesom om det var en instansmetode på MySQL Connection-klassen. Men det er i virkeligheden bare en statisk metode, der bliver kaldt ind bagved. Det er lidt syntaktisk sukker, som bliver compiled, så
svarer det til, at du har kaldt den statiske metode automatisk. Vi ser, hvordan den bliver brugt lige om lidt. Ideen er så, at det første jeg gør, det er, at jeg lige tjekker, om min connection state er åben. Hvis den ikke er det, så åbner vi den. Sådan der. Jeg kan sætte en where clause på mit t herop og sige, at jeg er kun interesseret i, hvor t er instruct og hvor den er iComparable. Desværre er det, ikke comparable, convertible. Desværre er der ikke rigtig nogen måde i .NET i dag, hvor man kan gå ind og sige, at min t skal være en enum. Så det nærmeste vi kommer er at sige, at den skal være en struct, og den skal være iConvertible. Det rammer lidt ved siden af, da man også kan finde andre structs, men vi kan ikke gøre det bedre i dag. Så vil jeg egentlig gerne have, at vi lavede min enum om til en dictionary, som jeg kan bruge til at lave mine forskellige SQL-kald. Det kan jeg gøre ved at sige enum.getValues. Så får jeg et array, som jeg kan caste til et objekt. Det kan jeg så ikke lige nu, og grunden til at jeg ikke kan det, det er fordi jeg mangler en using system.link. Sådan. Enum.getValues vil godt vide, hvad det er for en type, den skal gøre det på, og det er vores type of t. Og så skal vi lave en toDictionary på den. Nøglen, den skal den få ved at sige t og caste til int. Og selve navnet på enum skal den få ved at sige t.toString. Så kan vi nemlig køre vores dictionary igennem på den her måde. Men før vi kører den igennem, så lad os starte en transaktion på vores connection. Lige ved. Connection.begin transaction. Den committer vi så efter vores filtspil. Ideen er så, at for hver værdi, der findes i vores enum, så gemmer vi den ned i den foruddefinerede tabel. Tabellens navn, den sender vi ned i den her som en parameter, string table. Lad os kalde den table name, for at hjælpe os selv lidt i fremtiden. Så kan vi gå ind og sige her, godt, jeg vil gerne have en command til min database. Det kan jeg gøre med connection og create command. Så kan jeg sige en command tekst er lige med. Så begynder vi at skrive min SQL her. Insert into. Man skal selvfølgelig altid passe på med SQL injection, men tabelnavn kan du ikke sætte ind i SQL som parameter. Derfor er vi nødt til at injekte den ind som en streng. Så altid tænk over, hvor den table name den stammer fra. Fordi hvis de lader brugeren lave et input her, så risikerer I, at brugeren er et dumt svin, som har det teknisk viden, og som dermed kan gå ind i jeres database og få alt op. I stedet gør vi den her table name. ID, name er de to kolonner, jeg gerne vil indsætte i, og værdierne, jeg gerne vil indsætte, det bliver ID, name. Så skal vi have tilføjet nogle parametre. Den første parameter, det bliver en MySQL parameter, og den har navnet ID og skal indeholde vores x.key. På samme måde skal vi have vores parameter, der add new MySQL parameter, og vi skal have name, og det bliver så x.value. Se. cmd execute non-query. Se. Hvis jeg ønsker at gøre brug af det her, så kan jeg lave min connection. Så min connection string name. Og så kan jeg kalde connection.register enum. Og den enum vi skal registrere, det er mood. Og tabelnavnet hedder moods. På den her måde.
med lidt held, nu er det her live-kode, så sandsynligvis så går det galt, når jeg kører det lige om lidt. Men med lidt held, når jeg kører det her, så vil jeg få tilføjet alle de her values på min mood enum ind i databasen. Build successful. Ingen fejl, umiddelbart. Lad os tjekke databasen. Jeg har fået et ID1 happy, ID2 sad, ID3 weird og ID4 angry. Der er en masse ting, man lige bør overveje med det her. Eksempelvis, hvad sker der, hvis jeg ændrer i min enum? Hvad sker der næste gang, jeg kører den? Der vil den forsøge at indsætte de samme igen, men i og med min ID er en primær nøgle, så vil den fejle på det her. Nede i beskrivelsen på den her video, der ligger jeg lige et link til en gist, hvor jeg har en fuld løsning, hvor den også har update statements med og tager højde for det her. Løsningen køb på MySQL, har du brug for den på Microsoft SQL Server eller Oracle eller en af de andre databasemotorer, så prøv lige selv at lege med det, fordi ideen er egentlig det samme. Når jeg så har nogle andre tabeller, der refererer min enum, så laver jeg en fremmed nøgle mellem den tabel og min enum-tabel, og så kan jeg på den måde som databaseadministrator sidde inde i databasen og lave opslag, og uden at skulle tjekke koden, ved jeg så, hvad de forskellige indværdier betyder. Men igen, der er link nede i beskrivelsen til, hvordan den endelige løsning ser ud, og hvis du kunne lide den her video og gerne vil se mere fra mig, så tryk lige på den her fine abonner-knap, subscribe-knap, og der er også en lille klokke, som man skal trykke på efterhånden, fordi YouTube er YouTube. Så hvis du vil have en notifikation næste gang, jeg lægger en video ud, så tryk på den. Ellers tusind tak, fordi du så med. Jeg glæder mig til at lave flere videoer her. Kan du have det godt? Hej!